Velkommen til RoGuide. På denne video viser vi, hvordan du retter et tidligere udfyldt visumansøgningsskema. Her skriver du dit ansøgnings-ID-nummer, som du kan finde her. Her angiver du de nødvendige oplysninger. Og vælger at få et nyt nummer af kladen. Her kommer du til dit tidligere udfyldte ansøgningsskema. Retter de forkerte oplysninger. Du gemmer ansøgningsskemaet og fortsætter. Læser vigtig printinformation og printer ansøgningsskemaet ud. Har du spørgsmål vedrørende visum til Rusland, er du altid velkommen til at kontakte RoGuide.